apocalypse. Halløjsa, velkommen tilbage til kanalen. Yes, det er til TSM 1400. Jeg er tilbage igen med noget nyt. Eller ikke noget nyt, noget. Jo, det er faktisk noget nyt, men det er noget gammelt. En ny indpakning. Vi snakker her om Burnout Paradise. Burnout Paradise. Et spil, der udkom til henholdsvis... yes, der kom den. Der kom henholdsvis til PlayStation 3, Xbox 360'eren og PC i tidens morgen. Er nu simpelthen blevet rystet lidt i posen. Fået noget nyt grafik. Måske et par enkelte nye biler. Lidt bedre tekstur det hele. Jamen, det skulle være super fedt. Jeg har allerede spillet en god del af remasterudgaven her som på PS4'en. Så derfor vil jeg jo gerne vise jer lidt, kan man sige, af spillet nu her. Og kan man sige, nu har jeg vandt, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, den her bil, men det er i hvert fald en af de federe biler, der også er i spillet. Den boostbil, så det vil sige, det er sådan en, man skal køre rundt og få boost på den, for at den kan booste. Man kan ikke bare få boostet med det samme. Men lad os da komme i gang. Lad os prøve at se, om vi ikke kan finde et eller andet, vi kan... Som jeg bare... Godt så. Jamen, jeg synes simpelthen, vi skal bare prøve at race. Der er ikke andet for. Vi tager en race. Se, om vi klarer den. Jeg skal hele vejen der. Godt så. Og jeg har spillet det her før til ukendelighed på PlayStation 3, så... Jeg husker det ganske tydeligt. Og det der ved nogle af de her boost-biler, det er som sagt, man kan få burn-out på, så det vil sige, at man bliver ved med boost. Jamen, så fortsætter boosten bare. Da-da-da-da-da-da. Ses, drenge. Kører nok galt. Og jeg kan blive ved med at få boost. Og køre bare burn-out på den hele tiden. Men det er nogle af de ting, man kan, hvis man er ved med at køre race og syge ting og sådan noget der, jamen, så kan jeg helt klart anbefale. Burnout Paradise. Jeg har været vild med det. Det er helt klart en af de bilspil, jeg har og synes rigtig godt om. Uff. Og den her bil, den sidder bare lige i skabet. Var egentlig bedre biler, der... Eller er egentlig bedre biler, fordi det... Det er der stadigvæk. Men helt klart er en af de bedre biler, der er i spillet her. Ups. Jeg får det inden svingen der. Jeg har lige på fornemmelsen, jeg godt kunne vinde det her race ret hurtigt og hårdt. Lad os ses. Det er vildt. Det er vildt. Og det der er det fede i det her spil her, jamen det er jo, det handler om fart, det handler bare om fart. Fart og hopper og jeg ved ikke hvad, altså det er vildt fedt. Så hvis man lige har 300 kroner, man ikke lige ved, hvad man skal bruge, jamen så kan man altid gå ind på PlayStation Store, hente spil. Det er for vildt, det er en af de fedeste spil, jeg har spillet til dato. Sådan. Nummer 1, mand. Hvem kan? Jeg kan. Andre klar. Bilen kan. Nej. Godt. Det kan vi heller ikke finde ud af. Sådan der. Jamen, altså. Jeg har spillet her spil, som jeg nævnte lidt tidligere her i videoen. Jeg har spillet her spil ret mange gange før på PlayStation 3'eren. Til ukendelighed, så jeg kender jo fandme snart, jeg kender alle smutvejene og det hele i det her spil, det er helt, men det er så sindssygt fedt. Bum. Bum. Uashi. Og der er sygt meget fart i det her spil, jeg kan godt lige skifte kameravinklen her, woof.
Og det er det, der også kan ske i det her spil. Det er det, det her slow motion crashes, der nu engang er i spil. Og bare ser for vildt fedt ud. Lad os se. Whee! Jeg tror, jeg skal over på den anden side her, og se om jeg kan få... Og man kan komme op på de tag der, så man kan køre ind i de her røde billboards, som de hedder. Jeg skal bare lige hen og have den rigtige vej anden gang. Ja. Boom, smash. Aha. Sådan. Endnu et billboard. For sygt, endnu godt der. Og så er der også det, der hedder Superjumps. Wow. Halløj, super, hvor det går stærkt, mand. Jeg har sgu da helt glemt, det går så forbandet stærkt. Woofy, woofy. Slam bam, mand. Og det er så sygt fedt. Elsker man biler, elsker man race, elsker man... ja, det hele her. Jamen, så er det helt klart et spil, der er værd at købe, værd at bruge penge på. Selvom det er remasteret udgave af et gammelt spil, så helt klart, køb det. Jeg kan anbefale det. Det er ikke fordi, jeg vil holde med af, og på den måde, jeg har kørt tingene på. Men altså, det her spil her, det har de ikke fået lov til at pille og gøre alt for meget ved. Udover, de har selvfølgelig forbedret det grafiske for et firma til at gøre det. Normalt var det Criterion, der egentlig har lavet spil, og det er det jo også stadig rent, kan man sige, kernemæssigt, men det har været et andet firma, der var andet af Finpus spil, der var i forvejen. Lige givet det et lille grafisk nyk op af, så det passer lidt bedre til de her nye generationer af konsoller og PC'er. Jeg tror ikke, noget er udkommet på PC endnu, jeg tror kun, det er en... Uff, det var måske dumt. Det tror jeg, det var. Lad os se. Var det måske ikke? Woofy puffy, man. Det er det der. Det er nemlig handler om at have styr på genvejene. Jeg kan nemlig godt huske, at det lige var et superjump der. Og der, hvor man kan se, hvor der er superjumps, det er der, hvor der er de her... Blå kejler, der er her. Nu gider jeg ikke lige gøre det, fordi jeg har et race, der skal vindes. Oh yeah. Og så kan man som sagt, hvis ens bil ikke har det så godt, så kan man lige køre ned i de steder der, hvor der er en svensknøgle. Og lige få repareret køretøjet. Og længere nede, hvis man kigger på minimappet, der er nederst til højre. På skærmen, jamen, så er der, kan man se, der er også en benzintank. Ah, lige gør noget at sige. Boost refill, sådan. Og så har man simpelthen lige sin boost OK. Noget at sige, om jeg vinder den her. Hehehe. Åh, der er fart over feltet. Der er sygt fart over feltet. Jeg skal ikke crash. Søs! Yes, man. Ach, du vimmer en bil, mand. Og hvis man har kameraet for eksempel til PlayStation eller lignende, jamen, så har man også mulighed for, at man kan få taget sit billede til sit kørekort, hvis man vil det. Det vil jeg ikke. This is a race. Tager vi lige et race mere.
Race northwest to the country club. Northwest to the country club. Okay, yes. Det er tværs gennem byen. Det kender vi. Der er bare derudad. Og man har også mulighed for i de her race at lave det, der hedder takedowns. Det vil sige, at man simpelthen går ind og skubber de andre bilister til side, hvis man har lyst til det. For eksempel, hvis jeg lige kan få lov til at gøre det der. Jeps. Og der er lige et takedown på ham der. Det vil sige, væk med ham. Ses. Og booster vi. Uff. Og så kom der far over den, man er op ved mig. Ja, du sviler en bil, mand. Uff. Wow. Åh, den. Han tog lige billboard også med sammen. Der kommer lige lidt for meget ned i fart. Kigger vi bagud. Ret. Kigger højt sig derom, kan de. Sådan. Endnu race vundet. Og jeg kan lige vise nogen af de andre små ting, der også er i det her spil, ud over bare racer og fart. Og for eksempel en gang imellem, så kommer de her biler frem, hvor man har mulighed for at kunne lave det, der hedder takedowns, ligesom jeg fortalte om at vise det i racer her. At hvis man simpelthen lige møder den, og lige vedder den, så får man den tilbage på på ens garage. Og den kører lige ned og viser. Der er flere garager i byen, men det er samme bil, der er i hver garage, så det er bare lidt den, der den tester på, den ligger hen ned omkring. Går for langsomt. Booster vi. Sæs, drenge. Uff. Her er løgsuppen. Bare hvad? Ej! Han var lige foran mig, mand. Det gjorde Nas. Jeg siger det bare. Han er lige der. Jeg tror, jeg jagter ham. Yeah, nej. Kom så. Zush. Zush. Så tror jeg ikke, jeg jagter ham den mere. Sådan. Reliable custom has been delivered to your junkyard. Rustvognen er i køretøj, man. Jeg skulle til at vise, hvor garagen er. Og nej, det er ikke de her parkeringspladser, man lige kører forbi her. Jeg skal simpelthen over til der, hvor der er sådan en, hvis man ser på minimappet. Der er sådan en klo. En junkyard. Og kører man ind her. Vupti. Og får man lige sådan en lille hurtig introduktion her. Sådan, det var den, man lige fik videre. Så er vi der. Fortsætter bare. Og der som sagt i det her spil, jamen, der er mulighed for at man køre med legendary cars og altså legendariske biler, nogen der ligner noget der kommer fra nogle film og serier fra gamle dage, ikke, fra 1980'erne og lignende. Og man kan også køre med legetøjsbiler. Det er bare miniudgaver af mange af de her biler man får i spillet, der har i spillet. Man kan køre med motorcykler, politibiler, hvis man har lyst til det. Der er muligheder. Og som sagt, det er den her, jeg fæs rundt i. Der er mulighed for, at man kan lade lidt om på farven, hvis man ikke synes, den skal være den her farve. Ellers skal man altid lave den om ved at trykke continue og så køre videre. Man kan lige prøve at vise noget af det her. Hvad har vi? Det er Nakamura Ikusa. Og når, som vi kan se her, jamen bilen her, den er færdig. Den er smadret, kan man sige.
Og hvis man vælger den, så skal man lige ud og finde et værksted. Det er der, hvor man har den her... Jeg kan have svindsnøgle eller lignende, ikke? Værktøjet lige kører igennem der, bum, så man fikser, så kan man sådan indgå ind og køre tilbage igen. Ligeså også med den her, for eksempel Creek of Pioneer. Og hvad har vi her? Vi har Hunter Vegas også sådan rigtig... Las Vegas Beach, den er også smadret. Og så har vi en Dagomoda. SE7'eren for eksempel, den er også ret vild. Og så har vi dem her. Yes. Jamen det vi kan gøre lige nu, så skal vi prøve at se her, hvad er den her. Den er ret kraftig, men den kan vi tage. Det er en stuntbil. Jeg vil tage den, og så kan man lige vise hvor. Kan så starte de gamle møllede køretøjer. Og den her, jamen der kan man booste hele tiden. Kig mig på minimappen, så har vi et værksted hernede. Ud motorlyd, det siger jeg bare. Gør man lidt andet. Ud. Perfekt. Når man har gjort det, jamen, så er man for at køre tilbage igen til junkyarden, og hvis man siger, at den skal ikke være den farve, den skal være en helt anden farve. Nej. Så kan man gøre det, hvis man lyst til det. Vøbti. Ja, vi kører stadigvæk den der. Kan vi sige den? Og så sige, hvad skal det være for en finish? Okay, men hvad har den i sådan et eller andet? Man kan godt få den i sådan en pallemor her, hvis man har lyst til det. Ej, den er lidt på farven, hvis man... Rigtig... Sommerkinkebiler. Ah, den. På 10, jeg gør på 10 biler, for eksempel. Hvad skal vi tage der? Hvad skal vi tage der? Har vi her på 10 biler, der går federe, hey. Kører rundt med nu. Rigtig rundt, satan der. Har rigtig mange forskellige politibiler. Det er stort set næsten alle de biler, der er i Burnout, der er lavet lidt om her. Den kan vi tage. Og så kan man sådan aktivere sirene, hvis man har lyst til det. Udover race, jamen så er der Road Rage, som vi kan se der. Og så er der noget, der hedder Marked Man, hvor man skal køre fra et punkt til et andet punkt, mens man bliver jagtet af nogle bestemte køretøjer. Så er der Race, som vi har været igennem. Der Stunt Run er der også, for eksempel, hvor man skal inden for en given tid have opnået nogle stuntpoint, hvor man i flyvehop i, og alt muligt andet, hvad man nu kan finde på med bilerne. Og det er sådan stort set det, der er i det her spil, og så er der det, der hedder Burning Routes, det vil sige, at hver en enkelt bil har sin egen rute, hvor man skal inden for et tidsrum, kan man sige, nå fra det ene punkt til andet punkt med den bil, bestemte bil. Nu kan jeg tage for eksempel omkring Road Rage her, der skal jeg have smadret 5 biler. Ja, kom på tid der. Ja, jeg lærer det. Jeg kører ordentligt. Ses. Ses. Sådan skal det gøres.
Wow, der gik jeg slet ikke af for politiet. Nå, var der ham? En bandit. Kører jeg da bare efter, men skal det ikke være der? Kan jeg komme til at bage, mand? Ja. Det er sjovt, jeg nu skal ikke... Betjent Nielsen her, han kommer efter dig, da. Yeah! Åh, vel. Så kan du lære dig. Hvor er det, du dør med lærer, da? Ah, det er politiet. Jeg skal lige se at køre kort, jo. Som man siger. Eller, ja, jeg ved ikke, om det er sådan, man siger det, men det er det nok. Hallo, ind til siden, jeg skal se et kørekort. Ja. Bagfærds ordentligt, sagde jeg. Ej. Okay, jeg tager ikke det. Okay. Sådan. Mange er på nummer 14. Halløjse. Ah, der bliver bare smadret biler til den store guldmedalje. Jeg er der på femmer, mand. Bare buber på uden at komme på tid. Wow. Åh, lige en bil i vejen. Det er dig, jeg snakker med senere. Wow. Fik ham lige, hvad? Ja, så kan han lade dig. Åh, skifter vi lige rute der. Ind til siden. Tror jeg, hvor mange på. Ej, jeg slukker sirenen her, jeg tror ikke. Jeg kan se den alligevel. Yeah, baby. Nej, baby. Au, skal du have. Ja, du må nok sige, at jeg skal have en tur til værkstedet, men politibilen har det ikke godt. Sådan. Time's up. Fik smadret 18. Jeg skal kun smadret 5. Nu er det nok kaldet overkill. Men jeg synes, det er ganske udmærket. Vi må hellere over for at reparere køretøjet her. Men der er rigtig mange sjove muligheder i Burnout Paradise her. Oh. Nu må vi stille lige. Kom her ned. Ned til værkstedet, jo. Au. Ja, det er ikke førerens skyld, det er bilens skyld. Så jeg kører så røden. Kom så, hvis du ved, at min sirene der fungerer, mand. Ej, hvad skidt. Ja, dyt, du selv der, mand. Ja. Fix min bil. Ah, der er lys inden igen. Sådan. Sådan skal det være. Men med det lille notis, så jamen, det var bare det, jeg ville vise jer Burnout Paradise. Og ønsker I mere af det, jamen, så må I helt klart skrive ned i kommentarfeltet, at I gerne vil se mere af det. Fordi jeg vil gladelig gerne spille mere af det. Det er en af de fedeste bilspil, jeg har nogensinde oplevet. Og så vil folk nok sige, ja, men der er jo også... Især Xbox-folden, de vil selvfølgelig sige, der er deres Forza Motorsport, der, ikke? Og så også PlayStation-folk, jamen der er nok nogen imellem, der vil sige, jamen Gran Turismo er super godt. Jeg kan bare godt lide det her lidt mere arcade-agtige race. Der er bare mere frihed og
sjov og spas over det, end der er i, i alle de andre simulationsspil og sådan noget, der, der, der findes. Så, men jeg vil sige tak for den gang. Zombie Apocalypse.